Hej, så har vi lige et bytteprojekt her. Det der med, at man har 1006, nej, 106.000 MQ, det gør, at vi skal lige have det sjovt, ikke også? På et år skal et menneske bruge ca. 12.500 kilo joule, altså per dag. Og det har vi så i gang med 365 dage, fordi vi vil gerne have for et helt år selvfølgelig. Og det er et meget stort tal. 4, 5, 6, 2, 5, 0, 0 kilojoule. Sådan der, så kan I selv regne på det og skrive det ned. Simpelthen tage notater til. Det bliver lidt wasted det her. Så altså det var 4, 5, 6, 2, 5, 0, 0. Ja, det er vildt. Det finder I rigtig godt. Og derfor finder vi, at mennesker skal indtage i megajoule om året ved at dividere de kæmpe tal, vi har nævnt. 4, 5, 6, 2, 5, 0, 0. Divideret med 1, 0, 0, 0, altså 1000. Er lige med 4.562,5 megajoule. Så vi kan nu dividere mængden af føde/hvede, så meget et menneske har brug for at indtage årligt. Det vil sige 106.000 mjoule. 4.562,5 millijoule. Det vil sige, at vi kan både føde 23 mennesker, som vi kan give mad ved at have. Ja, altså det er måske en lidt deprimerende mængde, men ja. Derfor vil vi gerne prøve at gå over til kød, fordi det kan vi godt lide. Det smager faktisk rimelig godt. Prøve det. I hvert fald, så var det, vi regnede lidt på det og kom frem til, at vores køer vil altså bare spise al maden, og mange af dem vil dø, for vi vil kun få til 2,1 kilo kød på et år. Og det kan vi kun leve af i en dag, os to. Og vi spiser ikke engang så meget. Vi er lidt ked af det. Så vi må altså prøve at overveje, at måske skal gøre noget andet. Ja, og der er i hvert fald skal mange flere marker til, hvis der er flere mennesker, der skal leve, altså. Vi kommer til at dø og dræbe hinanden for at spise hinanden tilholdet, altså. Lige om et par dage, så er jeg sikkert spist tingene, fordi der ikke var nok kød. Altså. Så spiser jeg bare drak først. Nej, fordi jeg er fra Vestlandene, så jeg er bare bedst i stedet for det der U-land. Der vil vi jo gerne have en masse køer ned at være, så vi bare kan bruge deres marker, fordi de har et fantastisk land i forhold til de her kedelige Vestegn og Danmark, altså. Dårligt vejr, ikke nok marker, der er alt for mange huse. I forhold til Amerika og Afrika, der er der jo mange mennesker. Ikke så mange huse og mennesker, så der kan vi sagtens lave en del hektar, hvor vi kan have dyr gående og foder og det hele. Så de er vores producenter. Så vi skal bare tage hele Afrika og så smide noget genteknologi ned til dem, og så smide dem ud, eller gøre dem til bunden, men eller... Nu skal man være søde ved dem. De skal lige have lov til at være der og gøre noget. Okay. Og selvfølgelig få noget penge for deres arbejde. Fair. Ja, fair trade. Vi skal ikke overtage det, ligesom Afrika overtog. Var det ikke omvendt? Ja, amerikanerne overtog et land. Inderne? Eller indianerne? Ja, præcis, det er det, jeg mener. Vi er lidt... vi er kloge. Vi er helt normale. Men i hvert fald, det er jo en glimrende mulighed at Christina nævne her, men vi kunne måske også prøve at spise lidt mindre kød. Sådan så det er ikke for dyrene at spise alt vores mad, men vi bare spise. Ja, og sådan. Måske at nogen bliver vegetar lidt flere, det kunne faktisk være godt. Og de fleste siger jo også, at det er sundt, så det kunne være en idé at prøve. Jeg tror nok ikke, jeg vil prøve, men mere kød til mig så. Jamen, det er jo det. Så overlever jeg jo bare længere, fordi jeg er stærkest. Altså, jeg spiser sundt og grønt og det hele. Altså. Jeg spiser rødt, så skal vi ikke bare sige, I spiser mere grøntsag, jeg spiser mere kød. Ja, fordi så gør det lige op. Bortset fra, hvis du spiser for meget kød, så går det ikke. Så du skal lige holde dig i skinnet. Så skal jeg skal nok prøve. Næsten godt. Ja. Yep. Nej, ikke så.